Ja, jeg vil bare fortælle, at jeg har hørt om Helvetia Clinics igennem min svoger. Og der synes jeg, at jeg skulle ned og prøve en tandplejning. Og det er jo billigt at flyve herned, så det koster ikke så meget at komme herned. Og man bliver mødt af rigtig, rigtig sødt og venligt personale. Man bliver taget rigtig godt imod og føler sig velkommen lige fra man træder ind ad døren. Og man får forklaret alting på dansk, så man behøver ikke at kunne hverken ungarsk eller fransk. Og det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt, så man ved 100% hvad der foregår hele tiden. Så man ikke er nervøs, hvor der sker noget andet, der ikke må ske. Der er et hotel, som vi samarbejder med, så man kan få et ophold lidt billigere. Og det synes jeg er jo rigtig, rigtig rart, at man bliver fuldt hele vejen. Og selve tandplejningen, den gør ikke ondt, og den er ikke ubehagelig. Og jeg synes bare, der er kommet et rigtig godt resultat ud af det. Så det er jeg rigtig glad for.